Velkommen til. Velkommen til nyhederne hjemme i stuen. Hvordan går det hjemme i stuen? For det første i dag, så jeg en skål, og den sagde til mig, er det ikke bare griner? Den skal være komiker. Nå, for det andet har vi en hovedgæst, der hedder Happy. Tag en stol, Happy. Nå, hvorfor har du jakke på? Der er rigtig varmt. Hvorfor har du så jakke på? Der er varmt. Hvorfor skal man have en jakke på, når der er varmt? Fordi så vil det bare blive endnu varmere. Så bliver det bare endnu mere varmere. Det var også det, jeg lige sagde. Det skal bare være varmt. Okay, det gav slet ingen mening. Okay, hvorfor vil du have, det skal være varmt? Jeg har boet i Grønland i 1 år. Hvor gammel er du? 50. Du ligner en på 11. Jeg er 50. Du ligner en på 11. Jeg er 50. 11. 50. 11. 50. 11. 50. 11. 50. 11. Nå, okay, det gav ingen mening. Det er da også mig, der ikke giver mening. Det er mig, der stiller spørgsmålet her. Nej, det er mig, for jeg er jeres nyhedsvært. Du skulle ikke til at slå mig, skulle du? Jeg skulle lige til knien. Okay, så. Nu går han væk. Og nu til dagens modeuge. Jeg mener ugens modeuge. Med Jim Lyngvild. Jim Lyng, er du blevet vild? Nå. Hej. Hej. Du er jo en modedesigner, ikke? Nej, Jo, du er. det er bare noget, jeg vil dage. Så vil du blive hele verden det. Ja. Okay, han er en streetboy. Nej, Hvorfor har du så hættetrøj på? jeg synes, det er dejligt. Hvorfor har du hættetrøj på? Jeg synes, det er dejligt. Hvorfor har du hættetrøj på? Det er dejligt. Hvorfor har du ikke en kaffekop? Jeg hader kaffekopper. Okay, så. Og stadigvæk, du giver heller ikke mening. Men det var dagens afsnit af nyhederne i stuen.